Lad os prøve at se på, hvordan man kan bestemme afstanden mellem to linjer i rummet. Så hvis vi beskriver linje 1 ved hjælp af et punkt, lad os bare kalde det for P1, og en retningsvektor, vi kalder for V1, så kan vi beskrive, jamen, hvor den ligger det her i rummet. Tilsvarende med linje 2, så er det så et punkt P2 og en retningsvektor V2, vi skal have fat i. Det vi så er interesseret i, det er at finde ud af, jamen, hvor de her to linjer tættest på hinanden. Så hvis jeg prøver at tegne lidt op her, så har jeg et eller andet punkt her, vi kan kalde for P1. Og jeg har også en retningsvektor. For at finde ud af, at den retningsvektor her, vi kan kalde den for V1. Og så tilsvarende, så er der en anden linje, også igennem rummet. Prøv lige at tegne den her, som også har et eller andet punkt. Lad os bare kalde den for P2, som vi havde gjort hernede. Og vi har en anden retningsvektor her. Så er vi ude efter at finde de her to steder i rummet, hvor at det her punkt på den første linje, linje 1 og linje 2, punktet på den første linje, som er tættest på linje 2. Og for at det her er det punkt, der er tættest på linje 2, så har vi krav om, at den her vinkel skal være vinkelret. Hvis ikke den er vinkelret, kan vi flytte punktet frem og tilbage langs linjen, sådan at vi faktisk kommer tættere på det punkt, vi har fat i hernede. Tilsvarende har vi også krav om, at det her skal være vinkelret. Så det vi er ude efter nu, eller det vi skal benytte os af nu, det er at vi ved, at den linje, der går mellem de her to punkter, lad os kalde den for den over for P3 og den her for P4. Så linjen mellem P3 og P4, som er den korteste afstand mellem de her to linjer, den skal være vinkelret på V1, fordi den var vinkelret på den første linje, og den skal også være vinkelret på V2, altså retningen af den anden linje. Og det lugter af, at vi skal have fat i et krydsprodukt. Så lad os se, om vi kan få tegnet den her retning op. Sådan der. Så den her retning, vi tager fat i her, lad os bare kalde den for K. Og retningen af K er så givet ved V1 krydset med V2. Så langt, så godt. Og det vi så mangler at gøre nu, det er at finde ud af, jamen, hvor langt bevæger vi os fra et punkt på den ene linje til et punkt på den anden linje. For eksempel P1 og P2, som vi har fået givet i starten af opgaven, i samme retning som K. Og det gør vi ved at projicere vektoren her fra P1 til P2 ind på K-vektoren. Det kan vi gøre ved at sige P2 minus P1. Så prikker vi den med k, altså vores vektor, vi har fundet ud af, peget i den rigtige retning. Og så mangler vi at dele med længden af k. Sådan her. Så hvis vi lige prøver at skrive alt det her op igen, så har vi p2 minus p1. Sådan her. Trækker fra hinanden. Så prikproduktet, og så har vi krydsprodukt herover af V1 krydset med V2. Og i princippet behøver jeg ikke parentesen her, fordi for at kunne gange det her ud, så skal jeg gøre det i den her rækkefølge med først krydsproduktet, og så derefter prikproduktet. Fordi prikproduktet, der kommer der en skalar ud, som jeg ikke kan krydse med V2. Og så skal jeg så have delt med krydsproduktet hernede. Og for at finde længden, så skal jeg have størrelsen af den her størrelse. Yes. Så det skulle gerne give os et udtryk for længden, eller den mindste afstand mellem to linjer i rummet. Og lad os lige prøve at se, om vi kan få tegnet det op i tre dimensioner.
Og så er vi også ved at være færdige her. Så først så laver jeg en linje defineret ud fra to punkter. Line fra P1 til P2. Så nu har jeg fået tegnet den her linje ind. Vi laver den anden linje fra P3 til P4. Den her linje. Og så lad os se, om vi kan finde et punkt, der ligger på L1. Og det gør vi ved at sige P1 plus T gange og P2 minus P1. Sådan der. Skal lige have. Der gik et eller andet galt her. Prøv lige igen. Sådan der. Så nu fik jeg det her punkt, der ligger på B1, som jeg kan, eller linje 1, som jeg kan flytte frem og tilbage, som jeg har lyst til. Og tilsvarende skal jeg have et andet punkt, der ligger på den anden linje, så det bliver L2 point. Og så givet ved P3 plus V gange P4 minus P3. Og den kan jeg så også flytte frem og tilbage her. Og så skal jeg bestemme afstanden mellem de her to punkter, så L1 point og L2. Sådan der, så nu får jeg en afstand på 7, og så hvis jeg flytter den her passende frem og tilbage, kan jeg forhåbentlig få en afstand, der er lidt mindre end 7. Eller ned til 5 et eller andet der, og kan få den ned på 3, et eller andet. Sådan der. Så nu har jeg fundet de her to punkter, L1 og L2. Som er ret tæt på hinanden. Men for at bestemme den mindste afstand mellem de her to linjer, så lad os se, om vi kan taste formlen ind, som vi var nået frem til. Der skulle man kunne skrive length, og så var det, skal jeg lige tænke mig om, det var et punkt. Så bare kalde den P3 fra den ene linje, minus et punkt fra den første linje, prikket med. Så det er gange her, så må jeg se, om det bliver til et prikprodukt. Krydsproduktet mellem de her retningsvektorer, altså P2 minus P1 og P4 minus P3. Vi skriver lige et dot her, så er vi sikre på, hvad der bliver med det her. Og den vil så åbenbart ikke give mig en afstand. Og det er fordi, jeg kan stave til cross. Vi laver lige en direction først. Sådan der. Så nu får jeg en eller anden retning ud, og så skal jeg så finde ud af, jamen, hvad er det rigtige koblet sammen med det her. Det var så, jeg skal tage et prikprodukt mellem den her direction, og så et punkt på hver linje, altså for eksempel P3 minus P1. Det giver så en afstand her på 330, som vi skal dele med
Nej, det var egentlig ikke det, jeg skulle. Med længden af den her ned. Det er bare... Så får jeg ud, at den mindste afstand er 3,44. Og forhåbentlig kan vi bekræfte det ved at sige afstanden mellem L1 og afstanden mellem L2. Det er også lige præcis den her afstand. Så nu har vi set på både algebraisk, altså hvordan vi kan sætte op med bogstaver, og også geometrisk, hvordan vi kan estimere afstanden, den mindste afstand mellem to linjer. Og efterfølgende har vi så visualiseret det her i GeoGebra og fundet ud af, at tingene faktisk stemmer overens. Så nu er vi i stand til at estimere den mindste afstand mellem to punkter, eller to linjer i tre dimensioner ved hjælp af formlen her.